Kølle, her et kvarter inden match. Du viste jo endnu en gang din taktiske forståelse ved at sætte den der opstilling lige i øjet, uden hjælp af sportschef Hassanin Ruda. Hvad siger du til det? Skål. Jamen det viser bare klassen på professionelle folk og så hobbyfolk, ikke? Vi sidder hjemmefra, eller regner omkring hele i nat, at 2 og 2 det giver 4, ikke? Hassan vil gerne have 2 og 2 giver 5, men i Kølle og Studios verden, der giver det altså kun 4. Og det er derfor, vi rammer opstillingen lige præcis, som vi har sagt hele morgen, uden problemer. Taktisk er nu, at vi går efter 3-0 sejr. Og situationen med at Grundé, han hopper ind i stedet for den gamle mand. Flot fyr, snart 28. Hvad siger vi til? Det er fint. Det er strålende. Jeg er enig. Vores thumbs up. kom så København, ikke? Vores tredje mand, han er lige så god som vores anden mand, ikke? Som vores modstanderhold, han sagde. Er det Grundé, vi har her? Ham, der hentede os i lufthavnen, han sagde klart, at når man lægger 500... Fansene? Vores modstanderhold over, som vi skal møde i morgen tidligt, der sagde ham, der ligger 545 i verden, eller skråstreg 5.000. Han sagde klart, at han var anden tredje mand. De har en kineser, og så har de Serena, der ligger 130 i verden, eller hvad han nu ligger. Men han var klart anden mand, ja. Så han får den der. God kamp derhjemme.